Holo er med i det her europæiske Avenue-projekt under Horizon 2020, blandt andet fordi det giver os adgang til et kæmpestort europæisk netværk. Vil du styrke dit internationale netværk, så kan din virksomhed søge penge til forskning og innovation fra Horizon 2020, EU's forsknings- og innovationsprogram. Mød her en dansk virksomhed, der via Horizon 2020 får styrket sit internationale netværk. Avenue-projektet handler om at introducere selvkørende transport i København, Lyon, Genève og Luxembourg med henblik på at bane vejen for selvkørende transport på en meget større skala i hele Europa. I Holo introducerer vi selvkørende transport i de 5 nordiske lande og de 3 baltiske lande. Vi er i gang med at bygge fremtidens mobilitetsløsning, som skal gøre det muligt for dig som forbruger at have et abonnement på mobilitet hos os, i stedet for at eje din egen bil. Vores motivation for at deltage i Avenue-projektet er blandt andet, at vi får adgang til den her partnergruppe, som giver os enormt meget læring. Det giver os et stort netværk rundt i Europa. Og så giver det os selvfølgelig noget funding, som har gjort det muligt at lancere projektet på en helt anden måde, end vi ellers ville have kunnet. Det fede for os ved at deltage i det her europæiske Avenue-projekt er blandt andet det samarbejde, som vi har med de andre partnere. Og det er jo både tech-virksomheder, det er app-udviklere, det er universiteter, som giver os en hel masse viden og indsigt på tværs af Europa, som gavner os hver dag i vores daglige arbejde her. Og derfor synes jeg, at det er helt unikt at deltage i det her Horizon 2020-program.